Vi har vores telefon med overalt. Altid lige ved hånden. En stor del af vores moderne liv foregår gennem vores telefon. Dette er Workflow to Go. En app, som gør telefonen til et simpelt og enkelt redskab, der hjælper med at strukturere og gøre hverdagen lettere for unge med autisme og ADHD. Workflow to Go er et personligt redskab, som er tilpasset den enkelte bruger. Du kan enten scanne en kode eller gå ind på din personlige profil. Så fortæller Workflow to Go dig, hvad du skal gøre i netop den situation, du står i. Det kan være hjælp til rutinerne om morgenen, eller en huskeliste med de ting, der skal pakkes i tasken. I skolen kan du på telefonen se, hvilke timer du skal have, bøger du skal bruge, eller lektier du har for, osv. Workflow to Go sikrer, at der ikke opstår uventede situationer i løbet af dagen. Den unge laver sammen med familien eller pædagogen selv indholdet. Det kan være tekst, foto eller video. Det er nemt at uploade og hurtigt at ændre og tilpasse den unges behov. Workflow to Go indeholder også personlige strategier, der hjælper, hvis dagen udvikler sig anderledes, end man plejer. Eller sammen med vennerne, hvor det ofte kan være svært at aflæse de sociale spilleregler, så er hjælpen og telefonen lige ved hånden. Som familie og pædagog får du løbende overblik over, hvad den unge foretager sig, har problemer med eller godt kunne tænke sig. Det er trygt for den unge og de pårørende og et godt værktøj for pædagogen. Her på bostedet Villa Vivamus er Workflow to Go fuldt implementeret. Piktogrammer og tegninger er nu erstattet af små QR-koder rundt om i huset. For os handler det om at skabe tryghed og forudsigelighed og lære de unge at tage hånd om deres eget liv. Derfor er Workflow to Go et vigtigt redskab i vores arbejde.